Welcome to Basic Danish. Days of the week in Danish. Mandag, mandag, mandag. Tirsdag, tirsdag, tirsdag. Onsdag, onsdag, onsdag. Torsdag, torsdag, torsdag. Fredag, fredag, fredag. Lørdag, lørdag, lørdag. Søndag, søndag, søndag. Dag, dag, dag. Uge, uge, uge. Weekend, weekend, weekend. Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? Det er mandag. Det er mandag. Det er mandag. See you soon.